Husskade. Husskaden tilhører familien af kragefugle. Den er ca. 46 cm lang, hvoraf halen udgør ca. halvdelen. Den forekommer i det meste af Europa, samt Asien og Nordafrika. I Danmark skønnes at være mere end 180.000 ynglende par. I hovedstadsområdet er bestanden øget til det syvdobbelte på 30 år. Husskaden bygger rede i marts og april, er kraftige grene, foret med lidt. Reden kan veje over 20 kilo. De ynglende fugle lever i par, men mistes en mage, ved andre fugle i flokken kæmpe om pladsen i et godt territorium. Husskaden får et kuld om året, hvor den lægger 5-8 æg. Husskaden lever overvejende af orme, snegle, insekter, frø, korn, bær, ådsler, affald, mus og andre smådyr. Den kan dog også tage æg og unger fra andre fugles reder. Husskaden er standfugl og er her hele året.